den her uge, der skal vi bo i en lejlighed ved Præstø, sammen med vores børnebørn. Og det er slet ikke noget dårligt sted. Hvis vi starter i den ene side her, så kan vi lige kigge ud på vores badeværelse. Det er jo et fint sted. Det er så fint, så der endda er 2 bruser. Så bliver man ikke uvenner om det. Hvis vi går hen i den anden side, så har vi et køkken og alrum. Og hvis vi tager den ene side, så har vi sådan en skabshistorie her. Og nu skal jeg lige have lukket døren. Ja, det er vi nødt til, og så blæser den op. Der er en rigtig fin kaffemaskine, den laver noget god kaffe, det kan Marie godt lide. Så er der en fin ovn, der er et rigtig godt køleskab, hvor der er plads til det hele. Og så har vi en kogeø med god plads og god vask, nogle stole, hvor vi kan sidde og snakke og hygge. Og herovre, der har vi et spisebord og en elektrisk kamin. Og så har vi en god sofa, hvor man kan sidde og kigge på fjernsyn. Og lige nu er der jo masser af håndbold i, så der er nok noget at kigge på de næste dage. Hvis vi går udenfor, så har vi også nogle ting der. Vi har et spisebord igen. Og så. Og vi har en sofa, hvor man kan ligge og slænge sig. Så har vi trampoliner. Vi har nogle solsenge, og vi har et jacuzzi, det som jeg normalt kalder for kannibalgryde. Så har vi en grill, og så har vi en lille udendørs bruser. Og så har vi masser af sol om eftermiddagen. Lad os prøve at gå op ovenpå. Jeg skal lige have lukket døren. Herinde der har vi et fint soveværelse, hvor børnebørnene de sover, og de er allerede flyttet ind, kan vi se. Du har lagt ting på plads, og dejligt lys og gode senge. Og inde på den anden side, der sover så Marie og jeg. Og det er ikke så langt fra, hvis der skulle ske noget.